Hej, i denne her video vil jeg snakke om smertekompenserende bevægelser. Eksempelvis, jeg bliver ramt på næsen, min krop reagerer med et eller et andet eksempel, jeg bliver ramt på skinbenet, min krop reagerer med et I begge eksempler og i andre smertekompenserende bevægelser, så vil kroppen, når den sanser den her spontan smerte, reagere med at søge ind i en smertefri stilling. Det vil jeg gerne prøve at bruge terapeutisk. Terapeutisk vil jeg gerne bygge det op i 4 faser. Lokalisering, fokusering, prioritering og opdatering. Lokalisering, det er palpation og lidt passiv bevægelse. Her går jeg ind nu og mærker efter. Og føler, at jeg fanger en spændt muskel. Så jeg går ind i fokuseringsfasen, hvor jeg trykker smerten frem i musklen. Læg lige mærke til, hvor hurtigt kroppen bevæger sig tilbage til udgangsstilling. Det var en lille detalje her. Handlingen, der skabte prioriteringsfasen, det var sådan set den smertekompenserende bevægelse. Og så opdaterer jeg ved at trykke ind samme sted. Er den øm? Nej. Der er ikke øm? Nej. Nu har det punkt, jeg har trykket på i musklen, er nu blevet opdateret og normaliseret. Så kan jeg jo gå videre til andre dele af musklen og se, om der er andre dele. Er der noget? Der var noget fint, så kan vi lige holde ned. Nu kender vi smertekompenserende bevægelse. Er den øm? Nej. Nej. Fint. Går vi op igen. Er der noget ømhed her? Nej. Nej. Mere ømhed her? Nej. Nej. Den her smertekompenserende bevægelse involverer selvfølgelig balancereaktion, fordi alle bevægelser i rummet involverer balancereaktioner. Men den smertekompenserende bevægelse har sit helt egen karakter, så derfor opfatter den som mere end blot en balancereaktion. Det her lige lavet nu her, det er en illustration af, hvordan princippet virker i stående stilling. Og jeg kunne også godt tænke mig at vise, hvordan det fungerer i rygliggende stilling. Så lad os prøve. Her i rygliggende arbejder jeg stadigvæk med de 4 faser: lokalisering, fokusering, prioritering og opdatering. Det kan være passiv bevægelse for at mærke stramhed og stivhed i strukturen. Kan jeg gå ind og palpere. Og så er vi allerede henne i prioriteringsfasen, hvor kroppen har handlet på smerten. Er der noget ømhed her? Nej. Og læg lige mærke til, at det her det er faktisk bevægelsen fra rygliggende til maveliggende. Og det er jo sådan set også det, som babyer gør, når de synes, det er begyndt at blive for kedeligt at ligge på ryggen. Så tager vi lige tilbage igen her. Noget ømhed? Nej. Nej. Så kan vi se anderledes. Er noget ømhed her? Fint. Så har jeg flyttet mig lidt. Bruger samme princip. I kan se igen, er det klassisk, at det er den samme bevægelse, der udløses. Og tilbage. Og jeg tester. Er noget ømhed? Nej. Så er hjernen opdateret. Så har jeg mit hvorfor. Og her tager jeg Darwin frem i den ene hånd, og evolutionen i den anden. Og så opfatter jeg den smertekompenserende bevægelse som en mekanisme til at frigøre ressourcer. Dels ved at neutralisere smerten, dels ved at normalisere muskeltonus. Og det gør kroppen stærkere, og så er den i bedre position, når den skal slås mod et rovdyr. Der var en lille detalje undervejs. Det var, at kroppen var hurtig til at vende tilbage til sin udgangsstilling. Set som individ, så kunne det være fordi, at kroppen skal tilbage for at kunne slås eller løbe. Men den kunne også ses ud fra en gruppestrategi. Det er bedst set illustreret i en naturfilm, hvor en løveflok havde tænkt sig at få bøf til frokost. I starten der valgte hele bøffelflokken at forsvare den der uheldige bøffel. Men på et tidspunkt så var løvernes angreb blevet så effektive, sådan så bøffen var svækket. Det betød, at resten af bøffelflokken trak sig tilbage og overlod den uheldige bøffel til sig selv. For den uheldige bøffel så lå der en værdi i at kunne signalere, at jeg er stadigvæk værd at satse på. Og lige præcis det signal kunne være evnen til hurtigt at vende tilbage fra den smertekompenserende bevægelse. Det var ordene omkring smertekompenserende bevægelser for mig her. Håber du er blevet inspireret. Vi ses.